Så er vi taget ud at lege i morgen. Solnedgang, eller solopgang er det. Og så skal vi dele med fyre lange ud i nogle fisk. Det bliver rigtig spændende det her. Så han går dernede. Står to andre, en fluefisker og en spindefisker. Ham den ene og sin hund med. Og det var fint at se ud. Solen er stået op. Helt stille. Jeg har haft 3 kast. Jeg har haft 2 piser med ind i 2 kast. Kan jeg nappe på den her? Alle går gange 3, kom så. Så lige mens kameraet kører, det bliver verdensklasse. Det var fint at se ud. Der er nogen, der har lavet et stentræ. Hov, der! Jeg så dig. Så er der godt. Kom, kom, kom. Kom, kom. Ja, kom, kom, kom. De ringer herovre, Søren. Og ude foran dig. Jeg var lige derude. Den var god. Jamen, det er lige meget. Der var fisk derude. Den var god, Søren. Skråt herhen af mod mig. 30 meter ude. Der igen. Jamen, jeg så hele halen komme op. Det var en god en, den der. Men jeg har set flere herhenne. Den der var god. En holdtugknæk. Gem dig noget under stenen. Gem dig væk. Kommer efter dig. Kommer efter dig. Et hulstenstræ. De samler sådan en fætter der. Derovre. Den er altså lille nok, den der lange øl. Den høvler bare rundt. Den var lige derude, snart. Ja, det tror jeg. Fordi ringen var der længe. Typisk forkert. Nu ved jeg, hvad der skal på. Nu skal jeg googie-farve på. Og min kaffe bliver ikke kold. Der vinder, den er varm. Ja, den er glående, og kanden er glående.